vi lige gemmer dragested. Det er lidt hemmeligt det her, fordi man skal dragen, der skal man gemme sig. Det der er særligt med drager, det er, at når drager de skal prutte, så lyder deres drageprutte nemlig dragested. I Bispebjerg har familiespejder eksisteret i cirka 7 år. I dag, der skal vi på dragejagt. Men inden vi skal på dragejagt, så skal vi lige have tændt et bål. Familiespejderne kan det, at det er fælles for børn og for børn og voksne. Forældrene vi planlægger og finder ud af fra gang til gang, hvad det er, vi har lyst til. Så det er sådan meget frit, men det kan være fuldstændig på børnenes præmisser. Og det er bare der er en fleksibilitet i, at vi kan lave lige, hvad vi har lyst til. Vi kan tage på museum, vi kan lave bål, vi kan klatre i træer, vi kan bygge huler. Hvad vi har lyst til, og hvad der er sjovt. Og udfordre lige præcis vores børn lige nu. Kan I finde drager? Jeg er med det nu. Jeg har fundet 2. Og der ligger flere, ikke? Ja, nu har jeg faktisk fundet 4 der. Kan du komme herover og se, hvor for en der? Tag den samle den op og komme over og se, hvor den er på papiret. Vi har fundet dem. Vi mangler kun 2. Har I kigget rigtig godt, om de alle sammen er der? Har I kigget Den der mangler. Der mangler den der. Ja. Mangler Skal der vi se, en? om det kan? Hvordan er det, man kan se, hvor en drage har fløjet henne? Man kan se dens lorte. Ja, man kan se drageprutter, ikke også? Hvordan er det, drageprutter ser ud? Det er havregryn. Det er havregryn. Kan I se, om vi kan finde drageprutter? Ja, vi har fundet den. Vi alle sammen på dem. Jeg har fundet den sidste drage. Det er sjovt for børn, men også for voksne. Plus er der mange udendørsaktiviteter, så når man bor midt i en by. Det er rigtigt at komme udenfor og så lave lidt sjovt med børnene. Hvad synes du, det er sjovt at være gå til børnespejder? Lege, og så skal vi også fange nogle haletusser ude ved søen og skøjte nogle gange ude ved søen. Efter 2 timer med leg, tager forældre og børn hjem i godt humør. Vi plejer at være godt lejet igennem, når vi kommer hjem. Og godt trætte, og har haft det rigtig sjovt at fortælle. Og siger, at det var sjovt at lave de her ting. Og det er tit, at der så i løbet af ugen dukker op, jamen det lavede vi til spejder, eller det var også, da vi lavede det her, der var det sjovt. Og det her, det var en god, det var godt at være med til. Bim bam busse, jeg er en haletusse. Super. Tak for i dag. Tak for i dag. Tak for i dag.